Ikke på samme måde. Da. Så længe du ikke tager pillerne med. Ja, det er det. Det er så dejligt. Har du brugt hjemme eller? Som ældre mand. Man må altid pille over sig. Hvad sagde det, Eva? Det vi bruger på hele vejen. Om det samme. Nej, stop. Sammen med røde blok. Og så bryder jeg ham med kæft. Det er rigtig bedre, også bare meget Jeg er Bøgerstein. Det er mig i Bøgeren. Kunne I huske mig fra sidste gang? Det her ting igen, jeg kan gå på fjernsyn. Til. Forstår I til? På fjernsyn.